Hej, god eftermiddag. Næste sang vi skal arbejde med, det er Heaven Medley. Og det er jeg ved godt, original song, hvis I hører det, det går meget stærkt, men jeg kommer til at tage tempo lige smule ned. Og selvfølgelig, I har fået noderne også. Det der er på noderne, det er faktisk den, det bliver sat ned det ved jeg ikke, en halv tone eller halvanden tone ned. Så I skal ikke regne med, at det, der står på noder, originale noder, det er den toneret, vi kommer at synge. Jeg har allerede alvejer. Det kommer lidt længere ned. Og så slutning af sangen, det skal nok snakke lidt om det, men jeg har byttet rundt på tingene, så det der står på noderne, det er ikke det samme slutning vi har, fordi at det er højt op. Så der er nogle ting, der bliver byttet rundt i den her sang, i følgende noderne, som ikke er som passer, som er på noder. Så det vil være vigtigt, men lytter rigtig godt til de lydfiler, jeg har sendt til jer, fordi det er den måde, vi kommer at gøre det. Men ellers så, på den måde, jeg har skrevet teksterne på, det er den rækkefølge, sang er på. Og det er, vi starter med første sang, det er Over in the Glory Land, og det hedder Over in the Glory Land. Over in the Glory Land. Hvor der har en pause, det er fordi, at der er en solist, der synger lige overfor, eller on på sangene. Så husk, at hver gang, inden man begynder at synge en sang, lær sange udtalelser og teksterne, få teksterne på plads, inden du begynder at synge. Så vi har 1, 2, Over in the Glory Land. Du må også gerne få klaverstykke med, så man har den fornemmelse, eller tage original sang med, og så tage teksterne med, så man kan fylde med, så man har det der rytmer på plads. I skal ikke synge det, bare sige det. Jeg tænker til Over in the Glory Land. Over in the Glory Land. Over in the Glory Land, I'll join. Over in the Glory Land. Over in the Glory Land, there we. Over in the Glory Land. Så husk at sige teksterne først. Du må gerne tage sætte den originale sang på, så har teksterne på plads, så det bliver nemmere til at synge det. Næste sang, It's a Highway to Heaven. Det starter med Highway to Heaven og ikke It's a aller første gang. Så det hedder 1, 2 og Highway to Heaven. None can walk up there but the pure in heart, and it's a highway to heaven. Walking up the King's Highway. Jeg tager det lidt langsommere, så man har en fornemmelse af, hvad er det, vi gør. Det går sådan 1, 2, 3, 4 og Highway to heaven. None can walk up there but the pure in heart, and it's a highway to heaven. Walking up the King's Highway. Jeg tager det endnu mere langsommere, så man har en fornemmelse af, hvad det er, man gør. Jeg tager en gang til. Highway to heaven. Oh, none can walk up there. Oh, but the pure in heart, and it's a highway to heaven. Walking up the King's Highway. Og husk, heaven. Og så når vi kommer til none can walk up there, but the pure in heart, and it's a. Det er et ord. But the pure in heart, and it's a highway to. Husk det der. Highway to heaven. Flot. Og så kommer pigerne, hvor I har en del i den her sang, hvor I siger, If you're not walking, start while I'm talking. Walking up the King's Highway. I har det der highway hver gang. Så if you're not walking, det hedder ba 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 ba. Jeg tager det langsommere. Ba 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 ba.
Så hvis du vil gerne bruge din mellemgrund med, så siger vi ha ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha. Så når vi synger det, men den måde man siger det på, det er pigerne siger, if you're not walking, start while I'm talking, walking up the King's Highway. Så siger jeg, if you're not walking. Prøv at gøre ha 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 ha. Det samme, modstand, man har, man siger ha ha. Det er det samme, modstand, man skal have, når man siger det. If you're not walking. Og det skal ikke være, if you're not walking. Nej. Ha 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 ha. Man kan høre det der modstand. Bare husk det. Og det gælder for drengene. I har drengene, I har en anden rytme. Så I siger, there will be a blessing. You will be confessing. Så her, pa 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 pa. Pa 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 pa. Jeg tager det endnu mere langsommere med ha ha. Så siger vi, ha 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 ha. Ha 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 ha. En gang til. There will be a blessing. You will be confessing. Husk, I har støtter med. There will be a blessing. You will be confessing. Vi tager tempo op, og there will be a blessing, og you will be confessing. Og så, walking up the King's Highway. Ha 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 ha. Det er det samme. Så it's a anden gang, når vi siger highway to heaven, kommer it's a highway med, som det står på teksterne. Næste sang synger vi, det hedder We will understand it better by and by. Så det er pigerne, det er dem pigerne, der starter by and by, when the morning comes. Og så pigerne alle siger, all the saints, det er alle, der siger det. Of God will gather, we will tell the story. We will tell the story til det alle. Og så alle på en stemme siger vi, understand it better by and by. Det er meget enkelt. Så vi siger 1, 2, 3, 4, by and by. Og så alle, all the saints, ja, forskellige stemmer. We will tell the story. Så kommer solister 2, og understand it better by and by. Og det er better by and by. Det er meget enkelt, den sang der. Så vi går til det sidste. Sang, det hedder When We All Get to Heaven. Og det er der drengene, de starter. Og så vi har 1, 2, og When We All Get to Heaven. Husk, i den her sang, når vi siger heaven, det hedder heaven. Så vi tager det en gang til. 1, 2, og when we all get to heaven, what a day of rejoicing there will be. Den her, det er drengene, der siger den her første gang. En gang pigerne kommer med i forskellige stemmer, det vil sige altså tenor sopran. Så jeg tager det lidt langsommere, og I må gerne også øve med det her med, og jeg tager starter med ha ha ha. Så vi siger sådan her, 1, 2, og ha ha ha, ha ha ha, ha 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 ha, ha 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 ha. En gang til. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. Og så jeg fortsætter. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Den sidste linje. Ha ha ha, ha ha ha, ha ha ha, ha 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 ha. En gang til. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Husk at sige de her ord, inden man begynder at synge det. Fordi hvis man ikke gør det, så bliver det meget forvirrende, fordi så synger det på en helt forkert rytme. Okay, så det bliver gentaget 2 gange. Så har vi det der slutning, og den slutning, der er meget anderledes, end det er på CD'er. Fordi jeg har byttet rundt på stemmerne, og det har jeg også byttet rundt på stemmerne i starten også. Så vi har noget, der hedder, så det hedder den sidste slutning, det hedder, we'll sing and shout, we'll sing and shout, troubles over. Det er det første. Nummer 2, sing and shout, we'll sing and shout, troubles over. Nummer 3, sing and shout, we'll sing and shout, we'll sing.
and shout the victory, victory. Den tredje, we'll sing, nej, sing and shout, we'll sing and shout the victory, victory. Jeg ved godt, der mangler en the. Okay, det var computerfejl der. Så, husk de der tre, og så lyt efter, hvad der er på MP3, og det er det, der er rigtigt, og det er det rigtige toneret, også for jer, tenor og sopran, alt det bliver byttet rundt, så det bliver nemmere til at synge, fordi ellers så det bliver meget højt. Jeg håber, I nyder, og det bliver meget lidt hjælpsamfund med det her, video. Og hvis man har nogle spørgsmål, skriv til mig på Facebook, på vores Støt Brysterne page, hvis man har nogle spørgsmål. Og ellers så bare send et mail til mig, eller skriv på jeres egen kors, Facebook page, så svarer jeg. Det glæder mig til at høre, hvad I synes om det her. Tusind tak, og hej hej!